Der er nogle ting vedrørende molekyler, som er ret anderledes, når de er opløst i et solvent, sammenlignet med gasfasen. En vigtig er, at elektrostatiske vekselvirkninger svækkes af solventen. Det vil sige elektrostatiske vekselvirkninger mellem de ting, der er opløst. Så for eksempel her har vi natriumion opløst i vand og kloridion opløst i vand. Og vandmolekylerne vil arrangere sig sådan, at deres partielle negative ladning på oxygen vil pege mod natrium, som er positivt, og det modsatte for kloridionen, hvor de partielle positive hydrogenbindinger, hydrogener vil pege mod den negative kloridion. Og det gør så, at for natriumionen, den er så, kan man sige, den er omgivet af negative ladninger, og kloridionen er omgivet af positive ladninger. Så for eksempel den negative kloridion vil se den positive ladning som før, men den vil også se et hav af negative ladninger rundt omkring. Og det gør så, at den vil se en mindre ladning. Ikke? Den vil se den positive ladning plus en hel del negative ladninger. Og det modsatte er så sandt for natriumionen. Den vil sige, se en negativ ladning, som er mindre på grund af de mange positive ladninger, som omgiver den negative ladning i solventet. De elektriske felt, som vi bruger til at tilnærme den polære solveringsfri energi, også modellerer. Det gør den ved, at ladningerne inducerer ladninger af modsat fortræng. Og det gør så, at den også kan modellere den her solvent screening. Og hvis man går matematikken igennem, vil man så se, at en vekselvirkning mellem to ladninger, som er beskrevet af Coulombs lov, det er så Coulombs lov, hvor jeg har sat en konstant ind her for at få nogle de rette enheder. Den er så anderledes i, eller den kan så skrives som en funktion af den dielektriske konstant. Og det vil sige, at den dielektriske konstant gør vekselvirkningen mindre. Den dielektriske konstant for vakuum, det vil sige gasfasen, den er 1, og så får vi Coulombs lov, som vi er vant til. Men for eksempel i vand ved 25 grader, hvor den dielektriske konstant er 80, ikke, så er vekselvirkningen mellem de to ladninger næsten to størrelsesordner mindre, næsten en faktor 100 mindre. Den er en faktor 80 mindre ved den her temperatur. Ikke? Så det er en betydelig svækkelse af ladningsvekselvirkningen. Det vil sige, ladninger skal ikke ret langt væk fra hinanden i vand, før de ikke kan se hinanden. Og selv når de kommer tæt på, så er vekselvirkningen ikke nær så stor, som den er i gasfasen. Okay, her er så et spørgsmål til dig. I hvilken solvent er elektrostatiske vekselvirkninger størst? Så tænk over det. Det er jo muligt, at du skal ud og finde de dielektriske konstanter for de her solventer, hvis du ikke allerede ved dem. Når du har dem klar, så tryk play igen. Okay, er du klar? Svaret her er cyklohexan, fordi den har den laveste dielektriske konstant. Det kan man så se for eksempel, hvis man går til Google. Så for eksempel, hvis vi går ind på Google og søger dielectric constant. Det er bedre at gøre det på engelsk, selvfølgelig, der er mere information. Vi har allerede vand. Det var på et af slides, men for eksempel acetone kan vi lede efter her. Og klikker på den her, så får vi de tal, vi har brug for. Her. Og man kan se, at cyklohexan har den laveste dielektriske konstant. Den er faktisk meget tæt på det, der vil svare til gasfasen. Du dividerer med det mindste tal, og dermed er vekselvirkningen størst.